Ja, starte. Popcorn, brød og olie og salt. Fingrene væk. Er det den popcorn? Jeg har rød næse. Har jeg ikke. Hvad så? Er du spændt på popcorn? Du skal lige gå væk lige derfra, hvor røgen den kommer. Så går ikke ind i det. Kom du der her? Ja, den bliver jeg hjælpe. Den står lige der, hvor røgen den kommer. Jeg synes ikke, der er noget røg. Bare har du på vand i håret? Ja, det kan jeg. Au! Det regner ikke sådan. Ja, det er sko. Se min. Er det så? En der kommer. Hvad er det i? Ja, så sker der noget. Hvad sker der? Man skal bare altid gøre det uden lov. Nej. Nu står der frokost, vel? De propper hele loven. Nu skal vi høre, hvornår de holder op. Hvad så, Anne? Er du klar med? Ja. Ja, skål. De er friske. De er så friske, de kan være. Har vi bare sådan lidt slægteskrumpir. Var det sådan højere? Her. Er det ikke et helt der i? Skal jeg holde på? Sætter dem bare lige her. Vi skal have popcorn. De popper, eller hvad? Ja. Så kan I gå ind og hente de der andre glas med. Der er 2 andre krus med det der. Kan du ikke hjælpe de små med at komme i glas? Jo. Hvor er stærkt, hva'? Kan jeg også have nogle nye? Vil du have nogle nye? Skal du også have? Nej, ikke lige der, Rik. Ja, det er det. De er noget brændende, dem der.
Ja, jeg tror, at gryden den skal lige køle af lidt. Ja. Den er en fin sort farve. Den har fået en farve, den har nu. Nu har den fået sin farve. Ja. Nu må jeg lige filme bålet herovre. Skal vi stoppe? Ja.